Så I nåede faktisk en, kan man sige, en portefølje på, 20 selskaber, der var tilknyttet tæt til ventureafdelingen. Jeg tror faktisk, vi toppede tæt på 30. Ja. Så. Du har sådan fortalt om sådan en fleksibel måde, I organiserede det på, og de her små enheder, de kunne blive placeret mange forskellige steder. Dem, der så blev placeret i venture, var det så fordi, at det var de radikale forretningsidéer? Ja, det kan du godt kalde det. Altså det er, altså, når jeg siger radikal forretningsidé, så er det ikke nødvendigvis radikal i forhold til verden udenfor. Når jeg tænker radikal forretningsidé, så er det radikal i forhold til det virksomheden tidligere har gjort. Det kan godt være, at det overhovedet ikke er radikal for andre. Men hvis det er noget, der ligger meget langt fra det virksomheden plejer at lave, så er det jo radikal i den kontekst. Og så bør man simpelthen organisere det på en måde, så det har nogle muligheder for at udvikle sig udenom det, koncernen gør. Det typiske, der skete, når vi kaldte dem radikale, det var, at hvis de skulle have en anden forretningsmodel. Det er meget, meget svært at etablere en anden forretningsmodel inde i en etableret koncern. Det er uhyre vanskeligt, fordi alle systemer er jo tunet ind på, at altså det er sådan, vi sælger. Vi sælger gennem nogle distributører, som sælger til nogle grossister, som sælger ud til en slutbruger. Ikke? Og hvis du vil lave om på det inde i den kontekst, det kan du næsten ikke. Altså det kan næsten ikke lade sig gøre. Og i de tilfælde, så blev de så pillet over og lagt i Danfoss Ventures, hvor man så gav dem muligheden for at prøve at bygge en anden forretningsmodel op. Rammer selvfølgelig udfordringen, det er, at man skal have tilbage, fordi så skal man integrere den nye forretningsmodel ind i koncernens systemer. Ikke? Men det kan godt lade sig gøre. Så det var de mere radikale, kan du kalde det, vi kiggede på. Og typisk, fordi de var radikale på enten forretningsmodel eller distribution. Ikke så meget på teknologi.